Där stachra shana. I svømmehallen. Emblu davo kheli garm ast. I dag er det varmt. Be stachr brevim. Skal vi gå i svømmehallen? Du står i brevim shana. Har du lyst til at tage ud at svømme? Hule døri. Har du et håndklæde? Maju døri. Har du et par badebukser? Labat shana døri. Har du en badedragt? Shana kardan baladi. Kan du svømme? Qawasi baladi. Kan du dykke? Mitani shirja bezani. Kan du springe i vandet? Dush kojast. Hvor er brusebadet? Rakhkan kojast. Hvor er omklædningsrummet? Einake shana kojast. Hvor er svømmebrillerne? Obe stakh hamikast. Er vandet dybt? Ob tamizast. Er vandet rent? Ob garmast. Er vandet varmt? Man daram yakh mizanam. Jeg fryser. Ob ziyad i sard ast. Vandet er for koldt. Man digar azab kharij mishavam. Jeg går op af vandet nu.